Hvad siger vores glatte ansigt egentlig om os? Forskere fra psykiatrien i Nordland arbejder lige nu på et forsøg, hvor 3D-fotos skal være med til at afgøre, om vores ansigter i virkeligheden afslører mere, end vi umiddelbart tror. De fleste af os har vist prøvet at dømme et andet menneske ud fra deres ansigt. Sådan i stil med, han har et markant kæbeparti, han må være en stærk personlighed. Eller en V-hage, det tyder på en svag karakter. Nu er medarbejdere for Center for Skizofreni i gang med at undersøge, om vores ansigtstræk kan være med til at afsløre visse psykiske lidelser. Det er især de alvorlige sygdomme inden for psykiatrien, altså skizofreni og i det her tilfælde også autisme, som vi interesserer os for. Selve fotograferingen er der derimod intet alvorligt ved. Du får lige en markat her i panden. Det er for, at vores computersystem kan måle på de forskellige afstande bagefter. Jimmy Nielsens kolleger Sofie Gry Pristed og Morten Havvik viser, hvordan det foregår. Men er det alene vores ansigtstræk, der skal undersøges? Vi måler blandt andet deres højde og også patienternes vingefang, men også vi tager også billeder af deres hænder. Hvorfor det? Fordi vi tænker ikke, at ansigtstræk i sig selv kan forklare sygdom. Så 3D-fotos eller ej? Jimmy Nielsen mener altså ikke, at vi behøver at være bange for, at vi i fremtiden bliver erklæret syge alene med baggrund i vores ansigtsudformning. Det er meget usandsynligt, at vi kommer dertil, fordi der er meget stor variation i, hvordan vi ser ud, uden at det kan genfindes i arvemassen. Sådan der, så må du godt slappe af igen, og jeg fjerner selvfølgelig alt det her. Ja, modellen her er færdig på et par minutter. Men forskerne regner med, at der går 3 til 5 år, før de endeligt kan afgøre, om de er kommet nærmere skizofreniens sande ansigt. Der skal tages omkring 400 3D-fotos af folk, der lider af skizofreni og autisme, og alle patienter deltager frivilligt i forsøget.